Oh! Whoa, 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 whoa! Okay, okay. Hej med jer, og velkommen tilbage til noget mere Shadow of the Tomb Raider. Dagens spørgsmål er, vil I helst være fanget højt oppe, eller virkelig langt nede? Nu tænker jeg sådan højt oppe på bjerg, eller sådan virkelig langt nede, dybt nede i sådan en sprække, eller et eller andet. Jeg siger altså ikke begravet under jorden, ikke på den måde, fordi så vil jeg helt sikkert vælge tomme af bjerget. Det ville nok lige meget været, men skriv hvad I vil vælge ned i kommentaren. Nå, vi kører videre i spillet her. Jeg fik at vide, at jeg skulle klemme mig herind. Vi får se, hvad der sker her. Forresten, til alle jer, der stadig hænger på, tak fordi I gider at kigge med. Jeg ved, der har været nogle tekniske problemer med de seneste episoder, men jeg vil simpelthen ikke optage det om. Det hakkede lidt spillet, og det er åbenbart et problem, rigtig mange har. Så tak for at stadig kigge med. Jeg har fikset det. Gået nogle frames ned. Det er sådan fint. Og det er fedt, han har fået skæg, ikke? Han havde ikke skæg i starten, han? På samme måde? Nå, okay. Det var hende der, dronningen, eller hvad det var? Eller prinsessen, hvad man siger? Det er gode til at kravle, så. Får jeg sådan en speciel kostyme? Åh, det er en fed maske, mand! Okay, men det er, ja, beskyttelse. Pas på dig selv. Var det ikke mere sådan? Hvem beskytter hende lidt? Nå, fedt. Vi kommer videre. Skal vi ikke godt tale lidt om det? Nej, men det er fordi, jeg har optaget sådan ret meget. Fordi jeg har været lidt tidspresset. Åh, det er en fed dragt. Enables interaction with cultists. Okay. Hvor er vi? Vi er sådan inde i en hule. Kan jeg... Hov, det er en mission, det her. Lad os lige... Det er bare så har jeg den. Ishiki. Maybe you can help. Det er det, de kalder hende. Five men to steal the cult of Kukulkan's weapons for the rebellion. Khaleesi. In former times, I would have led them myself, but now I can't fight. I can't even run, or else I start to cough up blood. Oh, super. I'm still a good player. Lyder like Ultimate. I was until today. My comrades were caught and strung on posts throughout the lower village as a warning. You're going to hang there until. Det er meget chill, hun står i kostymer. Og det ser mærkeligt ud. Okay, så jeg kommer til at køre det kostyme noget tid. You said there were five men on the mission. There were. Kolki was leading them, but he wasn't captured along with the others. Oh. Nobody's seen him. He's probably being. Eller også var det ham, der forrådte dem. Jeg er rimelig sikker på det. Folk var sådan, det var da mærkeligt. Nej, den mission, den tager jeg ikke i det her, men det er der er flere side missioner her. Det er sådan. Ja. Hvor skal vi hen? Vi skal herud. Fedt. Nej, men okay. Så jeg kan lige fortælle om det her. Jeg optog en del, og så da jeg skal til at klippe, fordi jeg er sådan lidt presset med tid. Jeg skal nå at optage det her før. Jeg ved ikke om det er. Jeg håber ikke, det irriterer jer, jeg sætter for meget ind i det der bag kulisserne, men jeg synes, det er meget sjovt at tale om. Men jeg vil jo gerne nå at lave hele den her serie før Red Dead Redemption 2, fordi jeg tænker, det kommer til at tage noget tid. Og så har jeg også kastet mig over et helt åndsfaldt projekt, som er at lave en julekalender sammen med min kæreste. Fordi min kæreste vil super gerne lave en julekalender, jeg ved ikke hvorfor. Det er super fint. Men så det arbejder jeg også på. At finde ud af, hvordan i alverden... Vi kan faktisk komme nogle steder hen nu, så vi ikke kunne før. Nej, så det gør det også... Det gør det også lidt tidspres, og så har jeg jo også sådan et arbejde, i hvert fald lidt endnu. Nu ser vi lige, om jeg bliver fyret eller ej. Ho, ho! Jeg tror godt, jeg kan binde dig fri. Kan... Hallo? Have you come to finally kill me? Nej! With the cult. I'm a friend here to free you. That's an effective disguise. Can you use... Der er nok ikke nogen, der mistænker dig, når de bare står og chatter her. Kolkui? Ja, men han er... Kolkui's alive. In the confusion I heard him shout. 100%. I'm sure he's alive. Han er så meget en forræder. Nej. Nej, i hvert fald så er jeg optaget en hel masse, og så kan jeg jo inden vælge, og så kan jeg endelig komme forbi her. What's up, my fellow cultists? Så står I her og laver kult ting. Ligesom energidrikken. Wow. Der er et par, der... Nå, de lader dem bare ligge. Jamen, det er vel sådan en advarsel. Jeg sidder lige og ærer mit svær. Hvad laver han egentlig? What's up? Nå.
Oj, Det er jo en, der er begyndt at løbe væk, så, eller hvad? Eller om i ryggen. I urge you to be wary, Ahau. You've broken the uprising, but they are still around. Ja. Alone, you are a target. I'm confident I can deal with any rebel. You're a woman. Well said. They can't stand against us. Although, they did fight like demons. They fight for their survival. Så må jeg klemme mig ind her? Nå, nej, så jeg havde optaget en hel masse, og så kan jeg jo enten optage alt det om, og så lade som om jeg sådan her, der sker noget, eller sige det, og det synes jeg ødelægger det lidt. Og så har jeg også en rimelig stram tidsplan. Er det vildt nok? Det lægger lige stemningen for, hvordan det er. Men det er det med at optage. Altså, man kaster sig ud i det, man tror, det fungerer. Hvad? Kan jeg komme forbi dem? What's up? Var de blevet spidet på det der? Er det en fælde, eller hvad? Eller har de bare sådan faldet ned i de der pile? Nå. Ja, i hvert fald. Det der med at optage, det er altid sådan... Altså, jeg har op i tidens løb... Nu har jeg lavet YouTube noget tid jo, faktisk. Jeg har godt nok i tidens løb prøvet at miste nogle... meget. Og jeg har ikke lyst til at afsløre, hvad for nogle serier og sådan noget. Fordi det kan ødelægge det, men ja, der er også mange, der ikke er udkommet jo. Jeg har godt nok prøvet nogle gange at optage flere timer. Og så er det bare væk. Eller et eller andet. Eller filen bliver ikke lige behandlet korrekt. Eller et eller andet. Og så er man bare sådan, kan jeg ikke gøre et eller andet? Kan jeg gøre et eller andet? Og nogle gange kan man. Nogle gange kan man. Nogle gange kan man ikke. Den her gang, der tænker jeg, han blev stabt. Nå. Det var da en næstig måde at blive henrettet på. Stabber han også ham her nu? Monolith. Hør det. Jeg ved ikke, om jeg kan sproget. Jeg kan et par ting. Yep. Describe something nearby. They stand back to back. Two brothers in arms. I lie at the feet of the one who watches the shaded serpent. Okay. Så plejer man at få... Yep. Jeg tænkte nok, det var her. Og hun kan ikke løbe særlig hurtigt her. Det er nok fordi, man skal se hele det her. Så det er sådan kultistbyen. Kultist. Kult. Hvad hedder det? En kultist? Ja, det gør det vel. Back to back. Det er vel de her to. Et bål. Hvad er det, så mit kostyme? Hvad er det, så mit kostyme af her? Jeg tror ikke, hun kan, måske. Og det kunne være vildt nok, de bare sådan... Men når man er forbi vagterne jo. Okay, back to back. Det kunne være dem her. Så der skulle måske være noget her. Der er også... der må være jord. Det er altid jord. Der var et eller andet her. Nå, det er bare... Det er altid godt lige at finde de her ting. Ej, nu er hun i slow mode igen. Slow mode. Der er også lige meget. Min næse klør. Det kommer ind. Det har jeg sagt så mange gange på den her kanal. Det er forfærdeligt. Er noget her måske begravet her? Nej. Der er også lige meget. Back to back. Sådan der. Der var den igen. Come to Lara. Det lyder mærkeligt, når jeg siger det her. Min kæreste var sådan. Hvad du laver, Thomas? Der står en, der gemmer sig. Busted. Your serpent guard disguise is good. No. Discovered the password for the prison where they're holding my mom. Thank you, hand could see it. Weakness falls away. Understood. We'll get her out, Atsley. There's one more thing. Hakan has been captured. He's my friend Kiara's dad. If he's sacrificed, I'll see what I can do. If he's sacrificed, okay. Så det var fedt, hvis de havde en butik eller et eller andet, tænker jeg. Håber der var en side mission ting der. Der er en, der fanget lige hernede. Ser ud som om. Wow. Prøv at se ørnen ved siden af, det er lidt fedt. The girl Atsley mentioned, which means Hakan is in that cell. I've got to find a way to get him out. Det er nok noget med dem der. Men det er sikkert et eller andet med, at man skal sætte ild til et eller andet, og så... Hey, what's up, fellow people? Kan jeg gøre noget ved det her? Det kan jeg. Hvad?
too heavy. I need to find some help. Venner, kan I hjælpe mig med det her? Jeg prøver også lige den her bare for sjov. It's too heavy. I need to find some help. Kan jeg sætte den her? Oh, kan jeg skyde en bue i et? Nej, det kan jeg nok ikke. Interessant by, de har her. Nå, vi skal faktisk herover åbenbart. Oh, der er masser af sidemissioner her, mand. Okay, dem her burde bare være sådan... Nå. Innocent eyes will blink at dawn when weakness falls away. You may enter. Okay. Han kunne kunne kode over, åbenbart. Wee! Jeg elsker alle de her halvåbne døre. Hvad sker der for det? Er det bare sådan... Wow. Og det er flot, det her. Halløj! Jo! Jeg er ikke mistænksomme. Oh. Oh, det er interessant, det her. Synes I ikke? Oh. No. Is that where you had me arrested? Er det ham professoren? My brother was alive. Rest his soul. Yeah, he will think this bickering is a waste of time. Jeg synes stadig, han virker som en super ond fyr, men det... Ja, okay, nu har han så den der kult og det hele. Men han er en interessant skurk, eller hvad man nu kalder det. This is gold. Unaruto dreamed for a moment. How will Paititi prosper when Dawn comes in a world without threats coming from the outside? Aren't you such a threat? Remake the world? We all create destiny together as we are. Everything I've ever done has been for Paititi. I feel like this Assassin's Creed that Eric. Everything. When it was divided, I unified it. Unified it. I am the only one who sees the real threat here. Jeg er maskingevær, så jeg mener. You come and go as if your life here is optional. Yes. I have lived the outside world and I have seen what's to come. Every day it encroaches. Paititi will not survive its invasion. Everything we are will be taken or destroyed. Okay, han har en ren god motivation. According to the will of its people. By restoring the sun. Hmm? That will only ensure Paititi's safety for a moment. But then, it doesn't protect us from discovery, invasion. Our destiny is to be doomed. No! No, we must be bold. Decisive. Han er mega karismatisk. Altså, han, jeg kan godt forstå, hvorfor folk følger ham her. If it's control you want, you can have it. Just help me now ensure Paititi's safety, and then, by all means, you can govern it as you wish. Jeg forstår ikke Trinity-sammenhængen. Altså, han har været udenfor, og så har han kommet ledtog med Trinity. Eller at... Har han startet det? Nej. Mm? Jeg ved ikke, hvem der er den gode af dem her lige nu på en måde. Jo, altså, det er meningen, hun skal være, men jeg synes faktisk, han taler sin sag. Okay, lige meget. Can send me back, but I will never betray your people. No, you will just fail them. The box is gone. Oh, så han har den ikke. What? A missionary, Andres Lopez. He stole it 400 years ago. Uh-oh. Wasted your life searching in the wrong place. Okay. Leave me now. Hvordan? Så vi skal måske et helt andet sted hen for at finde den boks nu? Sådan, et andet sted i verden, eller hvad? Eller er den selvfølgelig stadig lige i området?
Fordi, recap. For lige at opsummere. Vi stjal en kniv i starten af spillet. Det var en dårlig idé. Det gjorde, at verden begyndte at gå under. Okay, så forlader alle rummet. Og den eneste måde, vi kan fikse det på, det er, jeg tror nok ved at lægge kniven ned i boksen, og så er det som om, at vi får en kontrol af den art. Okay, lad os stab nogle mennesker. Eller, jeg mener, vi skal ikke stab mennesker. Eller skal vi? Det synes jeg, vi skal. Jeg ved ikke, om jeg kan høre i viskerne mikrofonen. Har sådan noget smart noget at sætte på, så den burde. Så selv hvis jeg taler sådan her, burde det ikke pike helt vildt meget, men... jeg står der ikke altid 100% på det. Og jeg bliver virkelig blevet vant til at spille det her spil og bare mush den her knap hele tiden. Dårlig vane. Og lad os lige lære noget sprog her. Dude, kom. Okay, det var så ikke det samme sprog. Er der noget heroppe, jeg lige kan snuppe? Ja, vi løber videre her. Og prøv at se hendes radio bagpå. Eller walkie-talkie hedder det. Cenote, det var det, hvor de der nasty væsener var. Jeg håber virkelig, det her kører okay den her gang. Og ikke bare crap. Ah, jeg tror godt, det er klart, det er hop. Okay, det er... det er en hule. Okay. Okay, det skal jeg lige tænke mig om. Nå, men det vil sige, når der er dem her, så betyder det, der er sådan en en tomb. Tæt på. Men lad os tage den her forfærdelige bro her. Det kan kun gå godt. Okay, jeg skubber dig ud så. Enter hvad? Skal jeg tilbage? Jeg skal ned. Jamen, så er der jo kun én vej. Okay. Here we go. Sådan der. Kan vi vide, hvad de her vagter tænker sådan? Jeg har lige sagt, at personen ikke må gøre at gå der, og nu... jeg fik et chok. Som I nok kunne se. Bare sådan noget, nu begynder hun bare at kravle rundt her. Der er Pelle. Hops. Joink. Altså... hvad er det? Wow! Okay, hvad? Okay. Det har jeg ikke prøvet før. Okay, please lad det ikke være en fast ting. Gud. Det er opad her, tror jeg. Den gør det igen, mand. Gør den, ikke? Ej, hvor sjovt. Der sprøjtede blod op for stenen allerede før jeg ramte den. Ej, vi er herovre. Okay, slap af, mand. Lad os prøve at tage. Jeg håber, I har det godt. Jeg ved godt, det er en fast ting, jeg siger. Det er altså ikke bare for at have en eller anden catchy... shit! Okay, det var så også helt ufatteligt dårligt ramt af mig. Hallo, man! Okay, jeg fikser det. Se, det gjorde det samme igen med blod. Jeg fikser det der. Eller, jeg kan lige så godt tale. Jeg kommer til at klippe det her, fordi det er så kort. Okay, vi prøver igen. Det var da helt utroligt. Jeg kunne da ikke gøre det anderledes. Det er sjovt. Jeg synes virkelig ikke, at at platformdelen af det her spil har været helt så god som i det tidlige. Se igen det her. Det var sådan lidt. Det var lidt for nemt at hoppe forbi, ikke? Og hvad her? Okay, her det må det så være. Okay, så den krum. Det må være sådan her, ikke? Ah, okay. Makes sense. Det var min fejl før. Det er altid min fejl. Slet ikke det. Hey, nu har jeg våben. Eller et våben. Kunne det være sådan en smule omgang her? Kunne det godt være. Nej, du skal rundt om. Jeg troede, det var en and. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede. Okay, så den der, og så kan jeg crash det der sted. What? Der plejer hun at gøre det automatisk. Okay. Yo. Control your imagination. Det er sjovt, at de har det der på noget sprog. Det kan man åbenbart have permanent på også. Pop. Jeg har fået en ny ting siden sidst. Den her. Whee!
Det købte jeg for sådan en... jeg fandt en, en gammel kvinde, der solgte mig både denne her og nogle andre sådan dele til min riffel og alt muligt. Det var sådan et... det var sådan en sidemission, hvor pludselig hun var der. Hvad? Hvor skal jeg hen? Jeg har en DVD, om jeg skal herover, men... Hop. Monolith unlocked. Fint. Det er, når man kan nok sprog, så pludselig sådan, hey, du har lært nok sprog nu. Kom så, Mr. Jekyll. Og Mr. Jekyll mener jeg, Lovecraft. Crypt discovered. Men det er ikke det, jeg skal. Jeg skal derover. Eller hvad? Men det er crypt discovered. Jamen, jeg skal ikke i crypt. Går jeg måske faktisk den forkert vej, så? Eller hvad? Åh, oh, nu går den i loading mode. Det er, når man begynder at kravle der. Lad os lige prøve at se, om der er noget andet herovre, man kan. Kan jeg hoppe her? Nej, kan jeg godt ikke. Okay, den vej. Færdig. Dut. Det ligner også noget, der kunne crumble. Altså. Ej, jeg tænkte nøglen på over det der. Der gik i stykker før. Hvad har jeg fortalt? Har jeg noget nyt at fortælle? Hvorfor gjorde hun det? Hov. Grapple axe. Ups, op med dig. Det er sej kostyme. Okay. Og ja, jeg sidder sådan og stille og roligt nu og prøver at finde ud af idéer til julekalender. Jeg har spurgt jer nok gange nu, tror jeg, til at der er forhåbentlig nogen, der er kommet nogle idéer. Ja, xxx. Så ja, det bliver ikke, at jeg kan love det her. Tænk altid ind til sig. Men... God lang kravlemission, det her. Ja, så faktisk min plan lige nu, det er, at i hver... Wow, og der er nogen, der æderkopper æder. Nå. Min plan lige for tiden er, med julekalenderen, er hver morgen at starte hver julekalenderafsnit med at åbne en låge i en Lego Star Wars julekalender, fordi den får jeg hvert år. Jeg køber den. det er sådan en fast ting, der har jeg gjort i mange år nu. Så jeg åbner... Halløj! Hun er meget chill over Laura Otter. Hun har givet op. Hun siger, hey, sådan, der er ikke noget at gøre. The box is not in by TT. Whoops. I know. Ja, det hørte hun. I will be forced to join the mind. Everything I fought for since I was dead will be. I won't let that happen. Come on, let's go. We're out of time. Someone needs to find that box. If the sun is not recharged, or the world we made all of us destroyed. I found another clue. Maybe. The tattoos on your arm, the heron and the eclipse, the same symbols were found engraved on the altar where the box was taken. What? What do the symbols mean? This one shows my destiny. Crimson fire of Chacha. Du må ikke lukke døren. Det må du gerne. It symbolizes Chimchichika, the last true emperor of Waititi. His tomb is in the upper district. Can you take me there? They're all over that tomb. If there's anything there, they would no doubt have found it already. Eller vel? Have this clue. He doesn't know what to look for. What? Ja? He's going to be crawling with guards. Ja, det er fint nok, vi har maskingevær. Vi kommer ikke til at bruge det, men... It'll be dangerous. Han gør lige. Okay, det var meget godt, det der. Deal. There's no time to waste. Patow. Nå, jeg så regner med at åbne en låg i hver julekalender. Ved I hvad? Vi fortsætter næste episode. Jeg håber, I har det godt. Jeg håber, I vil give videoen en like, hvis I vil støtte mig og den her serie. Og så ses vi i morgen klokken 6. Eller når I ender lyst til at se den episode. Den kommer i morgen klokken 6. Vi ses alle sammen. Hej.